Hold igen. Kom så, Mark og Høs. Yes. Høs. Tobias. Ja. Har du brækket det? Mark er godt i gang. Ej, I må ikke stå så langt. Det var airstrike. Det var... Fuck, hvor lyder det sygt. Hvor brækker du dig på en fed måde, Høs. Der stille. Det er fuldstændig. Okay, der kommer en god for Høs nu. Han er ikke så god. Nugget. Skal jeg brække mig meget. Mark. Okay, nu kommer jeg. Lav en med lyd på igen. Der er herregod lyd på dine, Høs. Det er som sådan en sølle eller sådan noget. Jeg brækker mig hovedet. Hvad hedder det? Ej, Mark? Ej, det skal stå. Er I færdige? Nej, overhovedet ikke, mand. Hvor er min fucking chicken? Hvor er min fucking chicken? Skal jeg prøve at join igen? Ja. Okay. Er der nogen anden, der kan filme? Ej, jeg har mere. Er der mere? Ej, jeg vil have gerne joine! Der bliver vand. Varmt vand. Okay, giv mig lidt varmt vand. Ej, bare slap det. Ej, fuck, der er blod med igen. Ej, det er sygt. Kan du filme, Hudi? Blod, ikke? Kan du filme? Kæft til dig, du. Det er sygt, det der, Mark. Der er mere end mit. Så går du bare over til flag 0. Ja, det er faktisk ret flot. Og kakao. Den må jeg ikke have flag. 100% meget, jeg bare har sko. Det her er ulækkert. Det er det klareste. Nå, er der en anden, der kan filme, så joiner jeg? Ja, jeg filmer nu. Godt. Det hjælper mig her meget, nu til slænger og højt. Det kan også alle frække. Er du klar? Klar, bro. Kom! Hvor er hånden, når vi brækker? Kom, Hudi. Bare Hudi, holder, så brækker vi os. Ej, jeg skulle have... Kom nu, baby. Yes! Ja, her klart det er der, når det bliver sødt, når det kommer op. Ja. We call it for the night. Nej! Det er ikke færdigt nu. Ej, det kan vi ikke. Finger that mouth. Det er ret. Okay. Tak for i aften.